Career Service Center i VIA Erhverv er virksomhedernes indgang til alle typer samarbejder med studerende og dimittenter fra de tekniske og merkantile uddannelser. Eksempelvis i form af praktikker, projekter og studiejobs. Halvdelen af de studerende fra VIA Erhverv er internationale studerende fra over 50 lande. Udover deres faglige kompetencer, kan de med deres viden om specifikke kulturer, sprog og deres internationale erfaring og netværk være en unik ressource for virksomheder, der arbejder internationalt. Vores fornemmeste opgave i Career Service Centeret er at etablere og styrke samarbejdet mellem studerende og virksomheder. Virksomheder er altid velkommen til at kontakte os, hvis de vil vide mere om studentersamarbejde. Vi kan også være behjælpelige med at stille skarp på de udfordringer, som den enkelte virksomhed står overfor, og afklare, hvordan de med de studerende kan få løst konkrete opgaver og få tilført den nyeste faglige viden. Vi har et tæt samarbejde med de enkelte uddannelser og de studerende, og vi kan derfor helt konkret hjælpe produktionsvirksomheder med at komme i kontakt med relevante studerende. Virksomheder er altid velkommen til at kontakte os, hvis de vil vide mere eller ønsker konkret studentersamarbejde. Vestas Aircoil er en moderne produktionsvirksomhed med hovedsæde i Lem i Vestjylland og 100 ansatte. Vestas Aircoil er leverandør til industrivirksomheder inden for den maritime sektor og har i dag en produktionsportefølje, hvor der lægges vægt på teknologisk banebrydende produktudvikling. Med flere produktionssteder i Europa og Asien og et globalt salgs- og servicenet er Vestas Aircoil en foretrukken partner for førende industrivirksomheder globalt. Vi kom i kontakt med de studerende igennem Rekommendør Erhvervsråd, som har et samarbejde med Career Service Center fra VIA Horsens. Og der fik vi en 10 CV'er fra udenlandske studerende, som var udgik efter praktikplads. Og vi fandt så et match, hvor vi så efterfølgende havde et godt forløb i efteråret. Og så har vi så egentlig fortsat derfra. Vi har egentlig gode erfaringer med praktikanterne. Specielt i de gange, hvor vi har haft nogle planlagte projekter med dem, der ligesom passer ind i deres praktikforløb. Specielt med det første for eksempel, der havde vi planlagt en forsøgsrække med noget oliekøler. Vi havde planlagt testene, mere eller mindre vi havde samlet delene. Vi manglede at få det gjort færdigt, og vi manglede en til, som udførte testene. Og det var praktikanten super dygtig til at få det gennemført og afsluttet med min rapport til slut. Det var et plus for begge parter, tror jeg. Fordelen ved de her udenlandske studerende, det er, at de møder forberedt, de vil det virkelig. De møder ind og er bare klar fra første minut, de er her. Rent fagligt har vi haft det udbytte af det, men det har også været en rigtig positiv oplevelse at have dem i vores udviklingsgruppe. Det er dedikerede folk, der bringer en masse positive gejst ind i gruppen. Jeg vil anbefale andre virksomheder, at de får en praktikant, da det kan være en stor udbytte at have. Du ønsker, at det skal give overskud til sidst, jo. Altså at du investerer noget tid, og det skal gerne udmønte sig til, at du også får noget ekstra ud af det. Jo. For at du nemmest får succes med det, så skal du have en plan med praktikforløbet. Er din virksomhed blevet interesseret i at vide mere om, hvilke kompetencer de studerende hos VIA har, og hvilke typer opgaver og problemstillinger de kan varetage, er du meget velkommen til at kontakte Career Service Center for en uforpligtende snak om, hvordan de studerende kan bidrage til at løse netop de udfordringer, din virksomhed står med. Stil spørgsmål og få yderligere information. Og læs mere på via.dk.